Indimellem er det en god idé at rydde op i computeren ved at smide forældede og overflødige dokumenter i papirkurven. Start med at dobbeltklikke på den mappe, som indeholder dokumenterne. Klik på dokumentet, så det er markeret, og klik på knappen slet. I dialogboksen, bekræft sletning af fil, vælges ja. Nu er dokumentet smidt i papirkurven.